Arrangementet i dag har været rettet mod SMV'er, og jeg tror, der er rigtig mange SMV'er i vand i byer, som går rundt med nogle gode idéer, som ikke kommer frem og bliver til noget, fordi at det er der ikke tid til i dagligdagen. På et møde som det i dag, der kan man få snakket med virksomheder, som har erfaring med at få penge fra EU, og man kan få snakket med de eksperter, der findes dels i Forsknings- og Uddannelsesministeriet og dels i Region Hovedstaden. Få nogle gode råd, og vi har haft nogle virksomheder, der har fået penge, ud at fortælle om, hvordan det var. Så jeg tror, at det kan give rigtig meget inspiration til at få lavet nogle ansøgninger selv. Det jeg også gerne vil med den her dag er at skabe opmærksomhed om, at der er penge at hente i EU, hvis man har en idé, som er til gavn for samfundet. Konkurrencen er rigtig hård, men det er den også om de danske midler, og der er altså en hel del flere penge at hente i EU-sammenhæng. Det er simpelthen muligt at komme igennem det her nåløje, hvis man har en idé, som er til nytte for samfundet, og hvis man har nogen, der står og skriger på det her produkt, eller det system, man laver, hvis der er en fornuftig businessplan, og hvis man magter at få det her formuleret på en måde, så det kan forstås af andre mennesker. Og det med at formulere det, kan virksomhederne få hjælp til. Så jeg håber, at den her dag kan sætte flere virksomheder i gang med at søge penge hos EU.